I denne video vil jeg vise dig, hvordan du låser elevens iPads til et par apps. Åbn Teacher-appen. Vælg din klasse. Tryk på plustegnet ud for Loud Apps. Vælg varigheden af tiden. Og vælge, hvilke apps iPads skal låses til. Og tryk på Apply. Og tryk på Done. Til højre kan du se en elev-iPad med de apps, der er tilladt. Du kan også ændre varigheden af tiden. Eller tilføj eller fjern apps til enheden. Tryk på plustegnet ved siden af timeren. Ændre varigheden af tiden. Og tilføje eller fjerne apps. Og tryk på Apply. Tryk på Done. For at fjerne indstillingerne skal du trykke på de 3 knapper i øverste højre hjørne. Og tryk på Clear Apps.